Hvad så YouTube? I dag vil jeg lige lave lidt leveling med min dejlige hunter. Prøv lige at se det der damage. Så. Han er level 82. Og ja, jeg vil egentlig bare lige klare nogle crystals. Jeg har allerede crystals, så. Og det jeg skal ved den her crystal er at slå de der rock slice player eller flare ihjel, og så få det her fra dem. Men det er ikke altid man får det, så. Hvor var det dejligt. Det er så skønt. Ja. Yeah. Hvor skal lige smage fars pil. Lille pil der. Det skulle du vist. Og nu skal jeg aflevere kysten. Ups. Det var ikke lige meningen. Som I kan se har jeg hvad fanden er det? Beatrice Stone Dragon. Jeg synes den er så pisse sej, mand. Det er helt vildt. Bare lige så I ved det. Mit grafik den er på high lige nu, så det er bare super duper. Du kan også se FPS'en. Og jeg filmer lige nu. Og den er på high, så det er ret god kvalitet. Ja. Jeg tror egentlig det her bare var sådan en lille quick video for lige at teste med nye program jeg filmer med. Det er Action. Det er, altså, jeg tror faktisk ikke, der er så mange, der har hørt om det. Det er et program, der hedder Action. Jeg synes, at det er pissegodt, altså. Jeg synes i hvert fald, det er meget bedre end Fraps. Lige nu der prøver jeg det her gratis, lige for at se, hvordan det er. Jeg så det lige på YouTube, altså. Så tænkte jeg da, det vil jeg da lige prøve. Så jeg downloader